Jeg hedder Jeanette Ehlers, og jeg er billedkunstner. Altså, jeg bruger historiske fakta som inspiration og som afsæt til mange af mine værker. Den her lette adgang til Rigsarkivet giver jo nogle uanede muligheder for ligesom at komme virkelig til bunds i nogle ting. Jeg har jo arbejdet meget med afstraffelsesmetode, især piskningen. Og der ved jeg, der var det her reglement, der blev skrevet ned sådan udførligt, hvor meget man skulle afstraffe for den og den, hvad kan man sige, forbrydelse, eller altså, hvis nu en slave gjort ikke makkede ret, så skulle han eller hun have så mange piskeslag, eller have skåret armen af, eller et eller andet. Og det er simpelthen udførligt skrevet, nedfældet på papir. Altså, det er også meget vildt, det der med, at man sådan har muligheden for at se det. Altså, man kan læse om det, men det der med at se det håndskrevne vidensbyrd omkring lige præcis den slags, er jo meget, meget voldsomt. Men det er noget, jeg sådan har tænkt over, kunne være inspirerende at bruge som udgangspunkt.